My name is Hyojin Kim. I'm a researcher at Geological Survey of Denmark and Greenland. In Aalborg, we try to understand how groundwater quality changes with respect to the mitigation measures regarding nitrate or pesticide. Looking into the data and then how long it takes and then can we see the effect. This area is underlain by chalk, limestone. And then limestone is really well known for its complex flow system. It has fractures and then porous system, so it's very difficult to understand what actually controls the concentration variability over time in the chalk aquifer. So in that sense, the Aalborg area is interesting to study. Some areas we can see, for example, nitrate concentration is going down. But if you go deeper, you can clearly see nitrate concentration slowly going up. And then if you go even deeper, there's no reaction. But it's not just by depth, but it's also the location of it. And then you sometimes see pesticide that has been banned like 20 years ago. You can still find it. But that also varies a lot, site to site. So you can't really say, okay, the entire Aalborg area, nitrate concentration is continuously going down throughout the catchment. No, that's not true. It just varies a lot. It is very vulnerable because for two reasons. It has complex flow system. As I said, it has fractures, really fast flow pathways, and also very slow pathway, which is through the porous system. And also, it doesn't have that high nitrate reduction capacity. Therefore, once it's polluted, then it will be much difficult to reduce nitrate in aquifer. Jeg hedder Hans Ole Christensen, og jeg er landboretkonsulent her i Agri Nord. Grundvandssamarbejdet er et samarbejde af vandværkerne. Der er kommunale vandværker, der er offentlige vandværker, men der er rigtig mange private vandværker. Og heroppe i Aalborg, der har man sluttet det sammen i grundvandssamarbejdet. Det vil sige, at vandværkssiden er i høj grad en forening, som der har lidt sagkraft. Så har vi kommunen, som har myndighedsopgaven efter vandforsyningsloven og miljøbeskyttelsesloven. Og så har vi så landmanden, som ejer jorden, som det her går ind på. Og når vi så snakker om det som et samarbejde, så er det netop fordi, at de der lovgivninger, som der er omkring det, de lægger op til, at vandværket spiller en aktiv rolle i det der med grundvandsbeskyttelsen. Og vandværket er jo ikke en myndighed. Altså myndigheden svæver over processen, og myndigheden er den mulighed, man falder tilbage til, hvis vandværkets egne forsøg på at få det her til at gå op, de ikke lykkes. Og det går godt, og det går skidt, men rigtig mange gange har man en samtale, hvor at landmanden starter med at anerkende, at samfundet har nogle behov, og han kan selvfølgelig ikke ødelægge det, som samfundet har brug for, men på den anden side, så må vandværket forstå, at der er det og det, og så kører det derudad på den måde der. I de nærmeste områder, hvor vandet med sikkerhed tages fra, der opkøber man jorden, eller man lægger en deklaration på, om at jorden må ikke dyrkes med gødningsstoffer. Og her på det senere, så har vi også begyndt at snakke pesticider. Men altså nogle ret voldsomme restriktioner, og så har vi så gjort heroppe, at man har taget det nærmeste og det sikreste indvindingsopland ud fra beregningerne. Sådan at man har sagt, at i stedet for at berøre rigtig mange mennesker, så koncentrerer vi det på nogle mindre arealer, og så slår vi hårdt, så at sige, fordi så kan folk få noget erstatning, som de kan mærke. Man kan få et indgreb, som der er til at forstå, og så får man beskyttet grundvandet på den måde der. Jeg hedder Morten Graverskov, og jeg er postdoc ved Institut for Agroøkologi ved Aarhus Universitet. Der er et stort bynært område med nogle interesser i byerne omkring, hvordan drikkevand skal være rent selvfølgelig, og det har man jo også på landet. Og så har du et stort landbrugsopland, hvor drikkevandet så bliver hentet, så du har muligvis nogle interessekonflikter omkring, hvordan det gøres, fordi du har to parter, der selvfølgelig gerne vil det samme, rent drikkevand, men den ene part har noget jord, hvor det så skal blive hentet på,
og hvor der skal laves noget beskyttelse, og den anden part, som bare vil betale for noget rent drikkevand. Og det kan jo potentielt, det vi har set andre steder, skabe nogle konflikter, og der kan være nogle barrierer for, hvordan man gør det, hvis man ikke tænker sig om. Fra at landmanden ligesom sprøjter sine arealer med en eller anden, enten pesticide eller han gøder, så kan der jo gå 30-50 år, før det ligesom viser sig i drikkevandet. Derfor så er der jo virkelig også, der er ikke kun en lag time på tiden i forhold til, hvornår det er, men der er også en lag time i forhold til, hvornår governance, og hvornår du kan begynde at regulere på det så, og hvornår du ved, hvad det er, der har været et problem. Og så bliver det jo meget komplekst for en landmand at skulle også forstå, at tidligere generationer har gjort noget på jorden, som så har en effekt i vandet nu, som så gør, at man skal lave nogle restriktioner. Så den der tidsdimension, og for den bragt frem, synes jeg er en vigtig point i det her projekt. Så hvis vi skal nå mål med nogle af de her ting, så skal vi også bare handle nu, kan man sige. Og måske skal vi finde nogle redskaber, der kan gøre, at nogle af de her barrierer for, hvorfor det tager så lang tid, også kan blive gjort lidt hurtigere. Både med respekt for landmændene, men også respekt for kommunen og vandværkets arbejde med at sikre rent drikkevand for alle.